God dag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til noget mere Grow Street. Ej, jeg tror, det mener, det er Grow Street, det her fra San Andreas. Men vi er tilbage til noget mere GTA Online, selvfølgelig. Hvis man bare skyder en af dem, så går de fuldstændig amok. Det er jo sådan, som det er. Jeg skal passe på, at jeg ikke kører ind over. Jeg tænker bare, at vi tager et quick job. Random. Det er meget sjovt. Ej, skal vi ikke tage et race? Jeg vil faktisk gerne have en race. Lige brug for lige at tage et race. Sidste gang, jeg lavede race, det er 2 år siden. Der vandt jeg, det var sådan noget totalt crazy. Offroad noget, hvor vi kørte op ad et bjerg, og det var altså edme med teknisk, det var. Hvad er det her? Det er noget sportsklasse? Er det noget rute 68? 69? From Eastcourt, jeg tror det er noget, måske noget løb eller andet. Det er ikke så godt, jeg tror ikke jeg har så godt, jeg er så god form med min mand. Så det kan være, vi får rimelig meget røv. Men lad os da prøve at se, hvordan det kommer ud. Hvordan det ender. Okay, det var det så ikke. Vi skal bare have den hurtigste. Det tror jeg, det er den hurtigste. Ej, den er hurtigere. Eller hvad? Ja. Den er da den hurtigste. Og vi skal have den. Vi skal smukke, og så skal den være rød selvfølgelig. Det er min yndlingsfarve. Confirm. Continue. Ready to play. 15 sekunder, du. Så lad os se. Jeg hader sgu sådan nogle race her, fordi folk kører så dårligt, så går det over en. Jeg synes det er fedt, de har lavet den der mode der, hvor man kan ramme ind i hinanden. Jeg ved ikke, om det er på den her, eller om det er hver eneste gang, eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Men jeg starter som andenpladsen, det er godt. Det må vi se nu, om de kan ramme ind i folk. Det tror jeg, de kan. Så går du væk med dig, mand. Se, de kører simpelthen så sygt. De kan bare ikke finde noget at køre. Ah, okay. Det var ikke så godt, det der. Det var sgu ikke så godt, det der. Nu ligger vi anden sidst, du. Sådan er det jo. Man kan ikke vinde hver gang, medmindre folk de fucker det op nu. Shit, det var tæt på det der. Lad os håbe folk de kører ind i hinanden, og så de crasher. Prøv at se, folk de smadrer bare ind i hinanden, man. De er simpelthen så dumme. Det er sgu da dumt, at jeg kører herude. Ej, nej, vi skal ikke. Ja, okay. Tak, han kommer nu, ham der. For fuld smadret. Jeg skal bare igen sidst i pladsen. Det gider jeg simpelthen ikke. Hvorfor er der så kørt nogle store biler? Og nu bliver han lige ramt, ham der. Det bliver svært at nå en hen, nogle af dem. Jeg kan måske nå ham der. Vi har mulighed her i svinget. Ja, det havde vi så ikke, nej. Og vi kan nå at tage ham der. Det er heller ikke bare en god position, men jeg kørte selv galt, den tager jeg på mig. Jeg skulle have drejet ordentligt i svinget, men det gjorde jeg sgu ikke, du. Jeg kunne ikke lade være. Ej, nej. Jeg blev selv straffet. Men det er fandme også for den hævn. Jeg kører altid pænt. Jeg havde simpelthen brug for, at de kom af med nogle af mine aggressioner. Sådan det er jo. Jeg var tæt på, hvis han lige røg ud over det. Jeg skulle bare skubbe ham ud over, mand. Det havde så fucking griner noget. Men fuck, der kører mange store biler, mand. Det er da helt sindssygt. Det kunne godt være førstepladsen lige nu, du har sgu godt bruge. Men sådan er det ikke. Desværre, du. Det beklager jeg sgu, du. Hvad fanden er det også, de... Du skal have stål de der syge biler, mand. De er jo kæmpe, mand. Det ser ud som om, der er nogle fejl, når jeg kommer tættere og tættere på. Lad os håbe, de bare kører ind i hinanden og bremser det hele. Fuck, det er en svær den bane her alligevel. Jeg tror ikke, vi kan nå at... Desværre, du.
Det var sgu en lorteplads, det der. Den tager sgu på mig. Det gør jeg sgu. That's why you're the one, you're crazy, but maybe. Eller sådan noget. I know I said told you so. Han holder sig for øjnene, fordi han er så grim. Eller, det er det. Det er bare dislike, man. Ej, det var en fed bane. Nå, okay. Men jeg fik 50%. Eller 50% af de der points der. Det var det bane, man. Det var ikke meningen, jeg ville trykke på den. Jeg kom bare til det for sjov. Jeg troede, man kunne ændre det bagefter. Men nej, det kan man ikke. You can't do that. That's why you're the one. You're crazy. Nå. Hvad har vi optaget nu? Omkring 6 minutter, så der er masser af tid. Masser af tid. Snart level 22. Der er sikkert mange af jer, der griner over, at jeg kun er i level 22. Men jeg spiller sgu ikke så meget guitar, faktisk. Det er kun, når jeg optager, at jeg spiller det, og jeg spiller det sammen med nogle af mine fans. Ellers så spiller jeg det sgu ikke. Det gør jeg sgu ikke, du. Det er ikke, fordi jeg lige sidder derhjemme. Jeg skal spille noget GTA nu. Men jeg skal optage. Jeg ved ikke hvorfor, men sådan er det bare. And you can't change it, man. Men nu vil jeg faktisk gerne ud herfra. Nå, skal vi prøve at tage et random job? Det er meget sjovt, så kommer man bare ind i et eller andet tilfældigt noget. Og jeg kan mærke, at jeg har fået en ordentlig bums lige der. Kan I se den? Så jeg faktisk godt, I kan. Lige der. Det er ikke så fedt. Men jeg ved godt, jeg rører mig om mit hår, men det er fordi, at jeg er sådan meget perfektionist. Det skal bare sidde godt. Og det er fucking langt, det ved jeg godt, men det skal også klippes her i morgen faktisk. Det er det nok ikke, for den dag, den kommer ud. Det kommer ret sent nu, det her, fordi jeg har optaget så gerne lidt meget alt muligt andet også. Okay, the easiest way to make crime pay is to make your bla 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 bla. Okay, vi skal lave en anden form for mission, det er dejligt. Nej, det gider jeg ikke. Så host for helvede, din idiot. Din everybody, I'm back. I'll be back. Og så der Jack Amuno, og så der er Messi, Marcus, et eller andet. If you're good sport, you will receive a periodic of rewards. Og jeg kan læse, man. Mission. Okay, vi er klar, man. Hvad skal vi? Vi er højt op, man. Go to the... Har vi ikke noget... Nej, okay, vi kan ikke tage springeren ned der. Er der nogen i den bil der? Jeg skal bare købe. Jeg skal køre den. Jeg skal. Det bliver jeg sgu bare nødt til. Jeg kører bare simpelthen så godt. Skal vi lave noget irriterende nu? Okay, så kører jeg bare selv. Jeg skal nå ud, mand. Kom nu for helvede. Ej, mand. Nu har vi ingen liv tilbage, så jeg skal ikke dø igen, ellers så ryger jeg ud. Og det gider jeg ikke. Det skete også sidste gang, jeg prøvede sådan en mission her. Så vi skal passe på her. Vi skal være meget sikre. Hvad fanden kommer der helikopter nu? Er det også der er taget en eller hvad? Eller de der dumme hoveder der? Det ser ikke så rart ud. Men der har en bazooka, jeg lige kan låne. Fedt, nu røg jeg ud, fordi at de umiddelbart kan dræbe mig rimelig hurtigt. Det var sgu da en hurtig oplevelse, jeg lige kom med der. Så skal jeg... Det gider jeg sgu ikke, så quitter jeg sgu bare. Det var også sådan som det her. Oh, my ass, man.
Jeg kunne sgu tænke mig en ny stol, mand. Men jeg har sgu ikke lige immunerende, når man gerne vil have alt muligt andet lort også. Så spawner vi simpelthen her. Så tager vi altså bare et quick job igen. Random. Oh my. Jeg har kun muskler på den ene arm. Nej, det er fordi jeg er ikke så stærk i den anden arm, fordi jeg bruger den her til at Ved du hvad, jeg tror faktisk lige, at jeg vil prøve noget sjovt. Kan man få lov til det? Nej. Nej. Ej. Åh, kæft, hvor ser det godt ud. Ej, hvor ser det godt ud. Jeg tror, den her video skal hedde smørgarn. Ej, så har de en grim bums til. Ej, nu fik jeg ikke lov til at vælge. Jeg fik ikke lov til at vælge motorcykel. Ej, nu kommer jeg til at gå ud af den. En bums lige der. En enormt stor en. Den skal trykkes ud efter den her video, tror jeg. Er det ikke bare flot, mit hår? Jeg synes sgu, det er flot. Ja, der sidder lige noget der, som der ikke sidder så godt. Men jeg overvejer faktisk at blive klippet, så jeg kan få sådan noget smørhår her. Det var kun for sjov. Det ser sgu griner nok ud. Men hvor lang tid er vi optaget? Vi kan sgu godt lige nå et eller andet. Men nu kommer jeg jo til at gå ud af den, fordi jeg ikke fik lov til at vælge en ordentlig motorcykel. Så gad jeg ikke, hvis det var bare sådan en lort en. Så ville jeg ikke kunne følge med. Vi tager bare noget random igen. Så lige noget der ikke skulle sidde der. Kan vi så ikke bare gøre sådan der med det? Åh, så ser det udmærket ud. Skal vi have den helt op? Kan den ikke komme ind der? Det bliver sådan der. Nu gider jeg ikke mere med det der. Og kæft, hvor ser det godt ud. Det synes jeg sgu. Smørgarn. Ej, hvor ser det så en lille tot der. Fuck det, mand. Nå, hvad er det her? Old Downtown. Det er noget race med motorcykler. Radio 105. Ah. Vi skal have den hurtigste. Nå, vi skal have det op. Det er den der, selvfølgelig. Og vi skal have den. I den der Winning Toast the Bird Rock. Salut til Jerk Lokis. Ja, selvfølgelig, mand. Nu skal vi ind med vise det, mand. Og jeg byder fandme 500 kroner, mand. Ah, gør jeg ikke. Jeg byder ikke en skide, mand. Til det sådan noget, der hår, mand. Det er skide godt. Det er så pisse godt ud. Crazy, but maybe that's why you're the one. You're crazy. Har lidt smårynker. Det er fordi, jeg lyver meget. Er vi kun tre med? Fire med? Nu skal vi eddermame smadre dem. Jeg skal vinde den her. Så kører der ordentligt, din dumme unge, mand. Fuck, de kører sygt, mand. Ja, men nu løbet vi kørt. Nu kan jeg lige så godt bare vinke farvel til den første plads der.
medmindre jeg er sindssygt hjernedød. Ej, okay, det kan vi ikke. Det var ikke godt, det der, det var, ikke? Jeg ved, jeg havde vundet, hvis jeg... Jeg havde vundet, hvis jeg ikke havde kørt ind i den lygtepæl der. Men vi fik da 390 kroner, mand. Eller dollars er det så. Du. Jeg synes sgu, du er pisseflot, mit hår der. Hold kæft, hvor ser det bare godt ud. Men ganske skrive noget, hvis jeg siger, at jeg er en flot fyr. Hashtag flot fyr. jeg vinder, så prøver race igen. Vi tager lige et race mere. Ej, det gør vi ikke. Desværre. Det har jeg sgu ikke tid til. Sådan lige nu. Ej, det skal jeg altså lige rette på det. Det ser lidt kiks ud, og nu begynder det også at fuck op med mit hår. I don't like it, man. Nå, guys. Jeg vil bare gerne sige tusind tak, fordi I så med. Og hold nu kæft med det der. Jeg vil gerne et like, hvis I har lyst til det her. Eller til lyst til det. Og det her flot hår, det er sgu godt. Så ja, indtil næste gang. Hej, hej.